cuisine, les Champs-Élysées et Maurice Chevalier. Les boissons, les boissons, y'a ville mes boissons. First it hook, so I still eat a fisk. First ka home it ass, so ska bean in a ooze. Oh, in fisk, then ska toujours avoir frisk. Les boissons, les poissons, hi hi hi, ha ha ha, fat am uxen in hand, so the tour. Vic me me, vor a charm, surf a pan in the van. Oh, min opskrift på fisk, den er god. Du vil spise til livrem en strammer. Poisson efter fransk tradition. Først et basque med en ordentlig hammer. Så et velrettet snit, så den sprog ligger blot. Og lidt salt bruger jeg tit, for det smager så godt. Så der lå der en, jeg har glemt. Sacre bleu, det var slemt, har jeg virkelig glemt. Så den søde lille krabbede fyr. Kalde bas, sæk en skam op i gryden med ham. Og lidt mel passer smukt til de dyr. Du skal fyldes med brød smertefrit. Du er død, det er den eneste fordel du har. Den er nemlig ret hed, der hvor du nu skal ned. Nå farvel, lille ven, au revoir. Hvad er det? Jeg tror heller, jeg må se, hvad Louis bestiller. Kom ud, din lille piver, der kæmper som en mand! Louis! Hvad laver du dog? Jeg beklager, madame. Mange tak, mange tak.